Hej med jer. Jeg vil gerne forklare lidt omkring, hvordan man laver en bogbeskrivelse og hvordan man prissætter. Det, der er vigtigt med en bog, det er, at den har en god stand, det vil sige, at ryggen ikke er ødelagt, og alle siderne er der for eksempel. Udover det, så er det, der er vigtigt, det er, hvem der har lavet den, hvad er titlen, hvad er dateringen, hvad er udgaven og hvad er oplaget. Det finder man på de første sider. Som regel, det er i hvert fald der, man starter med at kigge. Og her der har du som regel alt den info, du skal bruge for at gå ind på nettet og søge. Hvis det er en første udgave, så står der som regel ikke første udgave. Det er først, når du kommer op i anden udgave og andet oplag for eksempel. Så det man gør, det jeg gør, det er, at hvis jeg ikke kender bogen i forvejen, så går jeg ind på en side, der hedder bibliografi.dk. Det er jeg ret sikker på, den hedder. Man kan i hvert fald søge på bibliografi. Og der er samtlige danske udgivelser fra alle forfattere i verden. Næsten alle. Jeg har fundet nogen, som der ikke var der. Men der kan du gå ind, og så kan du finde ud af, om det er den første udgave. Fordi det er kronologisk sat op med, hvornår de begynder at udgive i Danmark. Og så kan man gå ind og se de forskellige udgaver ud fra bogens titel. Så der kan man finde ud af, om det er den første udgave, som du har i hånden. Når du har kommet dertil, så plejer jeg, hvis jeg ikke kender en værdi i forvejen, så plejer jeg simpelthen at gå ind og lave en Google search på bogen, og se om jeg kan finde den i nogle af de andre store bogsalgssider. Det lykkes som regel, nogle gange lykkes det ikke, men så må man prøve så lidt frem, det vil sige at finde noget lignende, og så prøve at prissætte den derefter.